Vi slæber igen trål med 4 knops fart fra 7-8 meter mellem dørene. Vi har nu ændret riktningen, sådan vi har 40 meter overside. Så har vi lagt 200 km mere ophold på, og vi har forlænget oversiden med 50 cm i forhold til undersiden. Det giver os 86 meter mellem dørene, 31 meter mellem overvingene, en højde på trålen midt på 8,1 meter og en tågekraft på ca. 8,7 ton.